Velkommen, mine damer og herrer, her til det over 70 år gamle Frederiksberg Rådhus. Og hvorfor er vi her så igen i dag? Ja, det er jo ellers en stolt tradition, man havde her på Frederiksberg med en konservativ borgmester, men de senere år er det så blevet en socialdemokratisk borgmester, og man har ogru måtte hæve skatten for at få enderne til at mødes. Men, siger vores kommunalpolitikere, der er styr på det. Økonomien er sund og rask, indtil man kommer tilbage fra sommerferien i år. For ogru 100 millioner kroner fattes i kommunekassen. Hvad gør man så? Ja, alle måtte lægge sig i selen, der blev holdt borgermøder og alt muligt andet. Gode idéer var efterlyst. Og vi vil også gerne høre, hvordan de er gået, så vi går ind og spørger vores borgmester Michael Windfeldt. I arrangerede lynhurtigt et borgermøde i Kedelhal. Mm-hmm. Velbesøgt, vil jeg da sige. Ja. Mange mennesker stillede op, og det var noget med at sætte sedler op og alle mulige ting, og komme med forslag og sådan noget. I også har høringsfrist. Ja. Jeg ved, seniorrådet har været ind over med nogle gode forslag. Kunne I bruge det til noget? Meget, og jeg synes altid, det giver enorm energi, den her store borgerinddragelse, der er. Det er rigtigt, vi havde der borgermøde, hvor vi også prøvede at nytænke det lidt i år, sådan, så man skulle sige, hvad vil man gerne bruge flere penge på, men også, hvad vil man gerne bruge færre penge på. Så har jeg også møde med alle rådene, altså både seniorrådet, handicaprådet, ungeforum, hovedudvalget, og fik også inputs fra udsatterådet, og så i øvrigt mange gode inputs fra os fra borgere. Og det er klart, det er jo noget, der giver inspiration, men det er også noget, der er meget, meget vigtigt, synes jeg, for legitimiteten af processen, at vi ikke bare sidder her på rådhuset, som man jo lidt gjorde engang, og bare har det hele lukket, og så bare bestemmer. Der har vi jo prøvet at åbne budgetprocessen op, for at få alle gode idéer ind, og det er jeg meget glad for, at vi har, og det synes jeg giver værdi til processen. Michael Windfeldt, egentlig er du en glad mand, du står her, fordi du har fået jeres budgetforhandlinger på plads. Ja. Til trods for de, skal vi kalde det, udfordringer, jeg har haft. Og det er jo egentlig gået meget godt, er mit indtryk. Ja. Altså 6 ud af 7 partier står jo bag det her budget, fordi for tredje gang i træk, mens jeg er borgmester, har vi jo et bredt flertal, der både har, hvad man kan kalde, røde partier og blå partier, og dem midt imellem med, og det er jeg stolt over. Ja. Det startede jo med, at lige pludselig så skulle vi igen ud og finde 100 millioner. Altså, og det var noget med nogle ejendomsvurdering. Kan du give en lille forklaring på, hvad? Ja, altså, vi gik på sommerferie i godt humør, for der stod Frederiksberg samlet økonomi sådan set til plus 40 millioner. Også fordi der havde været en meget fornuftig, det der hedder kommuneaftale, altså mellem regeringen og kommunernes landsforening. Så kom den her kommuneaftale ind i den store udligningsmaskine, og så skete der det, at det problem, vi har haft med grundskylden, hvor det er jo ikke Frederiksberg Kommune lige nu, der bestemmer, hvad grundskylden skal være. Altså den her skat, der betales af ejendommen, grunden og ejendommen. Det er faktisk regeringen eller Folketinget, der har bestemt det. De har fastlåst i lov, hvad det er, vi må opkræve. Og det, de har fastlåst i lov, det er 3,1 promille, jo et landets suverænt laveste grundskyldspromille. Og de har fastlåst ud fra, hvad de troede, værdierne var. Siden er de værdier skrumpet. Og det er klart, når promillen er fastlåst, og værdierne skrumper, eller det der vurderingen af værdierne skrumper, så er der et hul. Sidste år var det 60, eller var det 30 millioner, i år var det så yderligere 30 millioner. Så før sommerferien, plus på 40, efter sommerferien, minus på 100. Du skrev faktisk et brev til ministerne sammen med 4 af dine kollegaer. Vi skrev også det brev, det handlede så om den her grundskyldsfejl, der jo er i systemet, og også for at illustrere, hvor forskellige kommuner det her rammer. Det rammer Frederiksberg, det rammer Hvidovre, det rammer Stævns, det rammer Næstved, det rammer også Svendborg. Og det betyder jo bare, at de kommuner ikke er blevet ramt i år, de er også blevet ramt sidste år. Og de der kommuner er jo så forskellige, som nærmest noget kan være. Og det, der var til fælles for de kommuner, udover at vi var ret vrede over den her fejl, det var, at det vi ellers ville have fået i løftet fra kommuneaftalen, det blev fuldstændig spist op af den her grundskyldsfejl. Og det brev skabte også en større debat, tror jeg, man må sige. Og jeg har det lidt sådan som borgmester. Det kan godt være, jeg er valgt fra Socialdemokratiet, men jeg er Frederiksbergs borgmester først og fremmest. Og derfor kommer jeg også til at stå op
fra Frederiksberg til enhver tid, også selvom når jeg går imod min egen regering. Og det var ikke lige populært, at vi skrev det brev der og protesterede, men det virkede faktisk. Så det betød faktisk, at efterfølgende og efter lidt polemik, så fik vi jo et engangstilskud på 43 millioner fra regeringen. Det var vores del af de 2,5 milliarder, kan man sige. Præcis, præcis. Det dækkede ikke det hele af vores tab, men det var dog rart at få. Det var dejligt, at der bliver lyttet, når nu det var så galt, som det var. Og så forhåbentlig i fremtiden skulle man gerne kunne undgå den slags, er det ikke det? Jo, altså, og det har vi jo så også sagt. Tusind tak for de engangspenge, der er givet. Men vi har behov for, at der kommer en varig løsning på det her. Det dur jo ikke, at man... Altså, nu har vi haft to lidt hårde budgetår, hvor der også i bredt flertal jo, eller bredt samarbejde jo, er truffet nogle hårde beslutninger. Vi har også sat skatten op og sådan noget. Og det betyder, at vi har sådan set, med ærlig beskedenhed, fuldstændig styr på vores egen økonomi. Men det er jo klart, at hvis man taber 100 millioner sådan om året, fordi alt muligt udefra kommer, så er det jo svært at styre en økonomi. Og det duer ganske enkelt ikke. Og der er jeg altså ligeglad med, om det er en socialdemokratisk finansminister, eller om det er en venstre finansminister, eller om det er en helt tredje finansminister. Jeg kommer til at være mindst lige så irriterende over for mine egne, som jeg gør over for nogle andre. Jeg ved, at seniorrådet fortalte mig, at det var blandt andet noget med deres foreninger, de nødigt ville have beskåret. Ja. Og hvordan gik det så? Det møde gik rigtig godt. De var noget hårde ved mig. Derfor havde de også købt jordbærkage, som undskyld for det, ikke. Men det er rigtigt, det her særligt paragraf 79 tilskuddet hedder det, hvor man kan, altså det er jo alle mulige foreninger, det er lige fra seniormotion til Røde Kors til alle mulige andre, der laver aktiviteter for vores seniorer. Der var lagt op til en besparelse, og den besparelse tog vi ikke. Tværtimod er det sådan, at vi næste år kommer til at give lidt yderligere penge til foreninger, der gerne vil lave pensionistrejser, for pensionister, der ellers ikke kommer afsted på sommerferie, og julearrangementer for pensionister eller seniorer, som ellers vil sidde alene i julen. Så der har været rum til at løfte lidt på den der enormt vigtige indsats, som det frivillige Frederiksberg, som jeg elsker, gør. Tør du her det sidste lige, Michael Vindfeldt, komme og sige, hvor synes du, det gjorde mest stort? Fordi spares, det skulle der jo. Der skulle jo findes. Ja. Pænt stak millioner. Er der et sted, hvor du tænker, nej, det var det, jeg er lidt irriteret. Jamen, jeg er jo altid irriteret over, at der skulle spares. Ja. Men jeg synes faktisk, at vi har i år formået at fortsætte nogle ret gode, sådan kloge besparelser. Lad mig give et eksempel. Det er sådan, at Frederiksberg har historisk set, og gør det sådan set stadig, anbragt flere børn og unge, der skulle anbringes uden for hjemmet, på institution, altså det, man i gamle dage ville kalde børnehjem. Andre kommuner bruger plejefamilier mere. Og jeg synes jo, det er bedre, at man er i noget, der minder om en familie, frem for man er på en institution. Og der lægger vi altså ind, der skal vi have rekrutteret nogle flere plejefamilier de kommende år. Og hvis vi gør det, og lykkes med det, og får nogle flere børn og unge ud i plejefamilierne, så kan vi rent faktisk spare nogle penge for dem. Det er en besparelse, men jeg synes jo, det er en klog besparelse. Der er også en anden ting, som selvfølgelig er noget, som vi også har været rigtig meget omkring, og det er det her med plejehjem, altså hvor hurtigt kommer man på plejehjem på Frederiksberg. Der kommer vi til at stramme lidt op. Vi kan også se, at på vores plejehjem bor der jo rigtig mange borgere, som ikke kommer fra Frederiksberg, men som måske har børn her eller andet, og de er også rigtig hjerteligt velkomne. Men vi kan bare se, med det behov, vi havde de kommende år, så hvis vi ikke strammede op i forhold til det, så vil vi skulle ud og bygge rigtig mange nye plejehjem. Og derfor har vi i virkeligheden, synes jeg igen, lavet en meget klog besparelse ved, at vi siger, så vil vi hellere give et ekstra hjælp til støttehjemmet, frem for at man kommer hurtigere på plejehjem. Og det betyder jo, at vi også, vi også i fremtiden kan sige til borgere med god samvittighed, at der er altså bedre mulighed for at blive længst muligt i eget hjem. Og det tror jeg også, det synes jeg også er en klog besparelse. Og det plejehjem, så kommer til at lukke, som var et bufferplejehjem, det kommer til at lave sådan en seniorbofællesskab, hvor man mere bor sammen, seniorer, måske også hjælper hinanden, kan også få hjælp af kommunen, men det er ikke et plejehjem, det er mere nogle senior- og handicap-egnede boliger. Det har jeg stor forhåbning til, kan komme til at virke.